Det er juni måned, og der er jo rigtig meget herude i naturen, vi kan spise. Og man kan plukke løs i et naturområde, som for eksempel det her, som er Amager Fælled 2 kilometer fra Rådhuspladsen. For i virkeligheden så kan man finde spiselige planter overalt herude. Jeg har faktisk spottet noget brændenælde, og for mange så er det her jo ukrudt, men det er noget af det ypperste, vi har i naturen. Og det, der er det, som man skal plukke, det er topskuddet af brændenælden. Dens navn er også det, den gør. Den brænder. Nu står jeg med havehandsker på, men det, der er en god idé, det er, når man kommer hjem, lige skolde den, så brænder den ikke mere. Den er rigtig god i en suppe, brændenældesuppe. Man kan også godt tørre den og indtage den som te. Der er faktisk nogen, der påstår, at hvis man lider af høfeber, så skulle den være rigtig, rigtig god. Har vi lige noget mere brændenælde, der står her. Hyldeblomst. Mange kender den jo som hyldeblomstdrik, og det kan man jo også sagtens. Hvis man dufter, så dufter de jo helt fantastisk, så de er fyldt med pollen og nektar og har en naturlig sødme i sig. Udover at bruge den i dessertkøkkenet, så er den altså også rigtig god som hyldeblomstsalt. Og jeg har faktisk taget noget med her. Der har jeg taget hyldeblomsterne igen, kørt det i en food processor. Det dufter bare af sol og sommer og er rigtig godt på for eksempel kylling på sommergrillen. Jeg synes, jeg så døvnælden herhen. Den skal vi have fat i. I modsætning til brændenælden, så brænder den her ikke. Den her kan du sagtens tage. Det, man kan kende døvnælden på, det er, at den har lige den her lille krans af hvide blomster, der står rundt om stænglen. Hvorfor ikke tage nogle venner med ud i naturen og for eksempel plukke ingredienser til en skøn dram? Og der er døvnælden altså rigtig god. Der skal man have fat i de hvide blomster her. Læg det i noget vodka et døgns tid. Filtrere den, og så har man en sødmefuld dram. Jamen, kurven er fuld af skønne urter, så nu er det bare om at komme hjem i køkkenet.